Velkommen til denne øvelse fra Falck Healthcare. Vi ønsker dig god fornøjelse. Sæt dig godt til rette. Luk øjnene. Din rygsøjle skal være strakt. Din nakke og skuldre er afslappet. Og slap af i ansigtet. Slip spændinger i kæben, i øjnene og i panden. Du er nu i dit frirum. Du er nærværende. Til stede. Og tillader dig selv at slappe af. Mærk nu efter, om du er venlig over for dig selv. Tillader dig selv at være lige her og nu. Find nu dit åndedræt. Føl det med din indre opmærksomhed. Og slap af i kroppen. Hele din krop er afslappet. Træk vejret ind igennem næsen, og ånd ud igennem næsen. Føl åndedrættet i din krop, frem og tilbage i hele sin bevægelse. Åndedrættet bevæger sig frem og tilbage. Hvis du bliver distraheret af tanker eller lyde, så vend med venlighed tilbage til dit åndedræt. Føl åndedrættet frem og tilbage. Giv slip på tanker, følelser og hvad der ellers måtte forstyrre dig. Accepter, at tankerne og følelserne opstår. Lad dem forsvinde igen, uden at du dømmer dem, eller bliver distraheret af dem. Åndedrættet bevæger sig frem og tilbage. Slap helt af i kroppen. Accepter tankerne og følelserne, og lad dem forsvinde igen. Mærk åndedrættet i din krop. Og føl åndedrættet frem og tilbage. Om lidt skal du videre med dine aktiviteter. Udvid din opmærksomhed til at omfatte hele din krop. I dit eget tempo, og når du er klar til det, så kan du åbne øjnene. Den ro, det nærvær og det fokus, du har lige nu, kan du bringe med dig ud i resten af dagen. Når du om lidt hører den lille klokke, så er øvelsen slut.